kæft, hvor ser du gammel ud. Hvordan viser jeg, inden jeg faktisk er ked af det? Er du okay? Nej. Det sværeste ved at være ked af det, er, at man hele tiden skal vise det. Når jeg genier dig, så tyder du. Har du tænkt på, hvordan det gør med begravelse? Her er det meget pænt. Nora tror, han kan skjule det, men jeg kan se, hvor ked af det han er. Jeg prøver at hjælpe dig. Du hjælper mig jo ikke. Undskyld. Okay, jeg kom med det samme. Det er min far.